Hej, det er Lydia med IM Ejendom. Vi er her faktisk, som jeg sagde før på Facebook. Jeg siger, jeg vil gerne vise jer nogle lokaler. Nogle flot, pæne lokaler, som vi har her på Brødå. Det er overfor, er der faktisk en kro, der hedder Brødå Kro. Og vi har en lokale her, en stor lokale, som er ude til leje nu. Den her sted, hvor vi er lige nu, den er faktisk blevet lejet ud. Og I kan se, hvor flot det bliver i hvert fald. Og de kæmpe lokaler, som de har her, rigtig store. Og jeg vil gerne vise jer, hvordan det ser ud. Men lige nu vil jeg gerne se, at den her er lejet. Men jeg vil gerne vise jer ovenpå. Kom lige med. Dorit, var det godt? Så. Okay. Vi har nogle flotte trapper, der går op. Selvfølgelig er der de lokaler, vi snakker om. Jeg vil gerne vise jer dem. Vi vil meget gerne lave det om til bare, I har lyst til at have her. Der er så mange tanker, der kører lige nu. Vi tænker, der kunne være måske et spad, et eller andet sted. Der kunne være kontorlokaler. Der kunne være fysioterapeutcenter her. Der kunne være en... vi har allerede en frisørsalon. Der kunne være alle mulige ting, du kunne drømme om at gøre. Så det passer lige. Hvis du synes, det skulle være et lærerlokale, din fantasi er det eneste ting, der begrænser dig. Så jeg vil gerne vise jer, hvor meget vi har her. Kom med. Jeg tænker mere til dem, der er IT minded. Der må være et eller andet sted, hvor man egentlig kan bare falde til ro og bare i stillhed. Det her sted, den er meget stille og rigtig dejligt. Vi har den her sted. Ja, det her sted. Og så ovenpå har vi inspirationsrum, hvor man faktisk kan sætte sig og lige have en brainstorming session. Man kan sætte et bord eller bare noget playboard. Big boy, small boy, whatever, puder. Bare sæt jer derovre og lige hygge jer med, imens I kører jeres tank. Der er inspirationsrum, som jeg sagde der, og det må man meget gerne bruge til alle mulige fantasi. Jeg mener, det stiller her. Man kan næsten ikke høre lyd udefra. Og så tænker jeg, hvis man synes, at jeg vil gerne gøre det om til noget, det kunne jeg også fantasi, der begrænser jer. Der er et flot udsigt her. Så det eneste ting, jeg kan høre, det er alarm faktisk. Se her. Hvis I synes om sommeren, det er lidt kedeligt at være på kontor. Man kan godt grille derude. Det kan man godt. Der er plads til det. Så vi kan vise jer noget og bare noget info. Det her kan laves om til, hvad I har lyst til. Og så har vi et baderum, som vi vil gerne udvide til noget andet. Det er for gammel stil, så vi vil gerne lave det om. Og igen, I kan være med til at bestemme, hvordan det skal se ud. Så har vi den her lokale. Pænt og flot. Ja. Og hvis I er nysgerrige om, hvad der sker udenfor, så må I godt komme og stå her. Og lige kigge ud. Her har vi Brødå Kro. Rigtig lækker mad. Jeg har spist herfra mange gange. Så. Ja, og så har vi den her rum. Her bliver du ikke i tvivl om, hvad der sker. Du kan tro, at der sker noget arbejde her. Der bliver udviklet eller udvidet mange IT-udstyr til sygehuset, som faktisk stammer herfra. Så hvis du synes, du vil gerne have noget, som du kan arbejde med, kom, prøv lige den her bord. Måske giver den her. Det ved man aldrig. Men det er et bord, som er klar til arbejde. Og så lige
et lille kontor, hvis man synes, at jeg kunne godt tænke mig en pause herinde. Så kan man altid lave noget, der er lidt sjovere. Bare for at give ind. Pust ud og pust ind. Bare slap af. Tak, nu tager vi ned igen. Og så en vigtig detalje. Vi har et sikkerhedsrum her. Vi har en gammeldags chef. Så hvis I tænker, at vi gerne havde noget, som I faktisk ville gemme væk fra hele verden. Så det her sted har den. Så der er sikkerhed her. Så. Nu tager vi den ind. Jeg skal trille. Så som jeg sagde, vi kan gøre det til det, I har lyst til. Ham, der skal lege den her, han bestemte, han skulle have grå farve på væggen. Fordi det, der er sket nu, og jeg skal have den der naturflow der nu, har vi lige her på. Og vi har selvfølgelig flere rum, som vi kan ændre til din smag. Der er ikke sket noget her endnu. Vi venter på dig til at tage en beslutning om, hvad det er, vi kan gøre for dig her. Ja. Så har vi et gammelt EDB-lab. Yes. Jeg kan selv se, hvor meget der er sket. Den er stor og klar med alle mulige ledninger til gengæld til jer. Når I skal komme i gang med jeres arbejde. Man må godt låne hele lokale, eller man må godt låne bare en del af det. For du leger kun det, du har brug for. Du behøver ikke at lege det hele. Det er en del af det, der det billede. Og snart, når du kommer, så er der installeret et nyt toilet. Eller et baderum. Og vi har også et køkken. Men vi hører ikke godt tænke på mad og tage hjem og lige eller komme i en madpakke. Vi har et fungerende køkken her. Og vi har det hele, vi har brug for. Ja. Der er et køleskab her. Og den her, det er et køleskab. Og god stil. Og mange skaber i hvert fald. Og så har vi en vaskemaskine og tørretumbler. Og en ekstra håndvask. Så det hele er klar til dig, når du kommer. Du siger bare, hvornår og hvad det er, du vil have. Så ændrer vi på det. Så det er mere dig, der kan begrænse din fantasi om, hvad du vil have. Til dit kontor eller din behandlingscenter. Det hele er for dig, hvad du vil gerne bruge lokalet til. Et ekstra, ja, jeg har ikke nøgler til det, men det er et ekstra rum, et sikkerhedssted også. Et lokale til. Og den her rejse chat, du må godt komme ind. Jeg vil gerne lige demonstrere noget, eller bare vil opleve noget. Den her glas. Du kan smække noget, der vejer over 50, og der vejer 50 kilo, og den kan ikke gå i stykker. Så jeg skal vide, den her rum, den er meget beskyttende, og det er meget beskyttet, og det er et rum, hvor man, når man er her, man kan næsten ikke høre noget som helst. Det er et rum, hvor man kan komme ind, sætte tanker i gang, uden forstyrrelse. Den er meget, meget, meget stille. En anden ting, jeg har tænkt på det her, hvis man tænker, det kan være et hyggerum. Pap over det hele, og lige så alle lyde dæmpes, hvis man synes, jeg vil gerne bruge det her til måske meditationen, hvor nu det er. Hør her, det kan du med det her. Vi kan sætte lys op for dig. Vi kan sætte taber og alle mulige flotte ting til dig her.
men du skal kunne gøre det sidste selv. Så den her lokale, du kan faktisk låne kun den her rum, hvis du har lyst til. Ring til mig, det er Lydia, og mit telefonnummer er 26 66 99 99. Jeg gentager det. Lydia, 26 66 99 99. Og tak fordi I kom med på den her tur. Hej, og vi ses.